Velkommen til Skrivemaskinen. Vi er dine værter, Linnea Gjertinger. Og David Daniel Olsen. Det er episode 4 Ja, allerede. spændende. Tiden Jeg synes, det går går hurtigt. Ja. Jeg skal love for, at jeg synes, der er sket nogle ting Ja, siden, det må siden man sidst. nok sige. Kan du fortælle, hvad der er sket med dig? Ja, jeg er jo flyttet hjemmefra. Det er helt vildt. Ja, vi sidder i mit nye hus lige nu. Og vi har dækket op her med te og kiks og Der er frugt. det hele. Ja. Altså, det er ligesom det skal være. Og jeg synes faktisk, akustikken er ret god. Ja, Det er det synes jeg faktisk et meget også. godt sted at optage podcast. Det er det. Det var heldigt. Mhm. Det er helt vildt. Ja, og jeg er startet i Beredskabsstyrelsen Ja. siden sidst. Det er også helt vildt. Det er meget mærkeligt, vil Det kan jeg sige. virkelig godt forstå. Så det er også lige det der med at finde tid. Mhm. Men altså, tid er jo altid en svær ting at få til at passe Ja. ind, af, hvad man skal sige. Men i hvert fald, her sidder vi klar til at optage episode 4. Det gør vi. Og vi har fået teen frem. Ja, Vi har, Earl Grey. ja, fantastisk. Det er klassikeren. Jeg tænker, vi skal jo lave noget lynskrivning, som Ja. vi jo altid gør. Og jeg har fået lidt en idé, takket være en af mine nye kollegaer og venner i Beredskabsstyrelsen, Skarte, Mhm. som jeg også tænker skal være med i næste episode. Det er jeg meget spændt på. Det kunne være rigtig fedt. Ja. Det er sådan, at Skarte, og han kan jo også præsentere det selv næste gang, men han skriver ligesom en form for dagbog hver uge om hele hans tid her på Bornholm. Nu er han ikke fra Bornholm, så han skriver ligesom om det, hans oplevelser Ej, hvor er det fedt. på kasernen og det at være kommet til Bornholm. Ja. Og han har læst et par af de her digte op, og jeg synes simpelthen, det er så fascinerende, fordi der er noget så intimt over dagbøger. Mm. Og når man så også får det i digtform, Ja. så er det altså, det giver noget helt særligt, synes jeg. Ja, virkelig, fordi at alt, man skriver, er jo meget intimt. Det er jo ligesom en del af sig selv, man Lige giver. præcis, ja. Og man deler med verden, ikke? Jo. Og så når det så også er en dagbog og et digt, så er det jo virkelig personligt. Ja, præcis. Det er jeg meget spændt på at høre, om jeg må få lov til at, Det kunne være at fedt. høre nogle af hans digte. Det kunne være fedt, hvis han ville læse Ja. noget op næste gang. Så det, jeg tænkte, vi skulle prøve, det var at lave lynskrivning, som var det en dagbog, og have det som inspiration. Mm. Altså skrive lidt om det, der rører sig, og det, der ligesom har haft stor indflydelse Ja. på vores liv her på det seneste stykke tid. Mhm. Ligesom at du for eksempel er flyttet, Ja. og at jeg startede Beredskabsstyrelsen, og så ligesom prøve at skrive i 10 minutter, Ja. og se, om man kan komme ind på nogle personlige ting, uden at det ligesom bliver for personligt, men stadigvæk. Ja. Men det er jo stadig lynskrivning, Ja. så det er jo også okay at blande det i bund og grund. Ja, altså skriver vi sådan biografisk, eller er det sådan lidt mere autobiografisk, hvor man godt må sådan digte lidt på det, altså sådan kunstnerisk. Det tænker jeg, Okay. at man sagtens Jeg må. vil gerne have kunstnerisk Det var frihed. faktisk Hvad kaldte du det? Autobiografisk. Det har jeg aldrig hørt før, Jamen, faktisk. det er også fordi, at jeg havde dansk på online HF. Ja, det er et flot Den ord. har jeg fået banket ind i hovedet, den der. Ja, jeg vil lige flex lidt. Hvad Nej. betyder det? Jamen, det er sådan, hvor at du blander lidt Nå. fiktion og fakta. Ja. Altså, for ligesom... Altså, jeg ved ikke, hvorfor. Der er nok forskellige grunde til, at forfattere vælger at gøre det, men jeg tror ligesom, det er for at få historien til at være mere interessant, eller få ligesom de følelser ud, man gerne vil have ud. Altså for eksempel, Yahya Hassan, kan man godt sige, skriver autobiografisk, fordi noget af det jo er lidt... Det er ikke sikkert, at det helt er rigtigt. Nej, altså sådan nej. noget, han skriver, mor og far var smurt ind i blod, og der løb blod ned, eller et eller andet, ikke? Ja, på den måde, okay, ja. Så sådan der er nogle ting, der er rigtige i det, men der er måske også nogle ting, der er pyntet lidt på. Eller Ja. sådan. Det er faktisk meget Digtet lidt. interessant. Ja, det jeg synes jeg elsker sådan klart, noget, vi skal faktisk. gøre. Ja. Altså, sådan, det må man sagtens. Okay, fedt. Ja. Så skal vi ikke bare prøve at kaste os ud i det? Jo, det synes jeg, vi skal. Ej, vi skal lige have en Vi tår skal af vores lige have te. noget te. Det går altså ikke. Ej, og en chokoladekiks. Og måske. vi skal også lige have en chokoladekiks.
et godt øje til Ja, derovre. jeg kan også godt se den herfra. Det ser sgu godt ud. Ja. Hvorfor bliver te altid så godt her? Det er helt vildt. Seriøst? Det er altid, når man er hos dig, så bliver Earl Grey godt. Det kan ikke ske hjemme. Jeg kan ikke lave... Nej, hvad gør du? Jeg ved det ikke. Altså, men jeg elsker Earl Grey. Jeg tror, altså... Jeg synes, den smager godt, men jeg ved ikke. Fordi så laver jeg... Er det trækketiden? Hvor lang tid har den... Jeg tror, altså, den sidder i lige nu, så sådan stadigvæk. Jeg har ikke fjernet den. Fordi så er jeg sådan... Ej, det er vildt nok. Det kan du bare. Jamen, det tager jeg som min kompliment, altså. Og så skal det også lige siges, inden vi går i gang, at jeg har været så skidesmart at glemme min bærbar på kasernen. Så jeg må skrive på telefonen. Det er bare så fint. Kunne selvfølgelig også skrive på papir. Men jeg tror... Det kommer til at tage lidt tid, måske. Ja, der tror jeg er lidt mere vant til at skrive på telefonen. Ja. Desværre. Men sådan er det jo nu engang. Så jeg tror... Må vi se, hvor meget jeg får ud af det. Men, det er så fair. Vi er 2025, så... ja, præcis. Det går nok at skrive på mobilen. Det tænker jeg. Lad os snuppe en kiks, og så skriver vi 10 minutter. Ja, jamen så ses vi da bare igen om 10 minutter. Det gør vi. Der er gået 10 minutter. Måske lidt mere. Måske lidt mere. Jeg glemte at sætte en timer. Ja, og jeg blev lidt... Hvad hedder det på dansk? Carried away. Revet med? Revet med, ja. Okay, vent lidt. Ja, og jeg blev lidt revet med. Ja, fedt. Så jeg har skrevet lidt mere end 10 minutter, tror jeg. Men jeg ved ikke, om det er godt. Ja. Det er da kun fedt et eller andet sted. Jeg tror, jeg lige snart jeg gik i gang, faktisk glemte lidt det med dagbogen. Så jeg fuckede lidt op, tror jeg. Men alligevel har jeg startet med nogle ting, som jeg har oplevet, og nogle iagttagelser, jeg har haft. Fedt. Så jeg vil sige, det jeg har skrevet er fra mine weekender på kasernen, skulle jeg til at sige. Men selvfølgelig bygget på noget, noget fiktivt. Ja, fedt. Ja. Det fik jeg ikke så meget af, faktisk, tror jeg. Eller lidt måske, men... Jeg begyndte også at rime og sådan noget. Nej, hvor fedt. Jeg er spændt på at læse det igen, fordi... Jeg er spændt på at høre det. Ja, fordi lige nu virker det bare som volapyk, men jeg er spændt på, om det overhovedet kan noget. Ej, fedt. Vil du starte? Ja, det vil jeg da gerne. Jeg bliver jo nysgerrig nu. Ja, altså jeg ved ikke, om det er godt, det jeg har skrevet, men nu skrev jeg altså bare. Ja, lad os høre det. Okay. Første nat alene. Alt er fremmed. Der er tyst, tavsere end forventet midt i byen, men selv stilheden er fremmed. Den er fyldt med noget andet end det, jeg er vant til. Klimaanlægget åbner og lukker sit gab med en brummen, der ville være til at udholde, hvis bare den var konstant. Det gør mig sindssyg. Min mor siger, at man vender sig til det. Det er jeg ikke sikker på, om jeg kan. Første uge. Huset er ikke længere en fremmed. Det er blevet en bekendt, men ikke nogen, jeg kan spejle mig i. Det er en underlig følelse. Ikke rigtigt at høre hjemme noget sted. At befinde sig et sted mellem to verdener. At være fanget i en udvikling eller en lomme i tid. En tid, der er gået i stå, og som først rigtig begynder igen, når jeg kan kalde dette for mit hjem. Jeg havde aldrig troet, jeg ville længes efter larm, men nu savner jeg lyden af liv. At jeg sidder og lytter ved middagsbordet og snakke og glemme at spise. 3 uger i huset. Jeg har sat de fleste ting på plads. Har hyggeligt, og jeg tror endelig, at jeg føler mig hjemme. Det er en sær følelse at besøge sine forældre. At se det hus, jeg voksede op i. Rum, jeg tilbragte så stor en del af min tid med at okkupere. Og nu føles det bare fremmed. Jeg vil helst bare gerne tilbage til mit lille røde hus i Paradisgade. Det kender jeg bedre nu. Man kan se ud på byen fra det lille skrå vindue i mit soveværelse. Røgen fra fabrikkernes skorstene siver stille ud i nattehimlen og kamuflerer sig blandt skyerne, der driver hen over den stjernedryssede himmel. Jeg kan se lys i nogle af vinduerne på de små huse, men ingen mennesker. Måske er det forkert af mig at kigge. Jeg har skåret mig i fingeren, og blodet løber i en uendelig strøm ned i hulen af min hånd, ned i vasken, ned på gulvet. Der er kun mig, og jeg tror, jeg skal besvime. Jeg ligger mig på stuegulvet og knurrer hånden ind til kroppen. Jeg tør ikke kigge på såret. Det er fandme flot. Ej, jeg synes virkelig, det er fedt. Er det? Ja, jeg gør. Fordi du har jo holdt dig til den der dagbog måde at skrive på. Ja.
Og det er virkelig fedt. Det er jeg glad for, at du synes. Ja. Ja, jeg ved ikke, jeg kom jo egentlig ikke så meget i fiktion. Nej. Eller digtet. Altså sådan Nej. digteri. Men digteri. Ja, det der digtagtige. Men jeg synes stadig, det var fedt sådan, at prøve, fordi jeg har faktisk aldrig skrevet dagbog før. Nej, fedt. Så det var meget sjovt at prøve. Ja. Jeg blev helt fanget. Jeg glemte helt, at vi var ved at lave podcast her. Du tænkte bare, at vi havde historietime. Ja. Ej, det var så fedt. Ej, det er glad for. Fordi man får jo et indblik i nogle af dine ting. Som jeg i hvert fald selv, når jeg skriver lynskrivning, så tror jeg ikke, jeg bruger så meget min egen hverdag eller sådan noget. Fordi der er jeg bare sådan, nu finder jeg en eller anden verden, og så skriver jeg ud for det. Præcis. Det gør jeg nemlig også. Så det var ret sjovt at prøve at bringe sine egne tanker ind, sine egne overvejelser. Helt vildt. Og sit eget liv ind i det, faktisk. Det gør det også noget mere sådan intimt på en eller anden måde. Ja, det gør det. Ja. Ej, det var virkelig fedt. Ej, det er jeg glad for. Ja, altså det her, det er jo ikke, som sagt, ikke så meget dagbogsagtigt. Nej. Men jeg tror mere bare, der skete det, at jeg blev inspireret af mine egne. Af mig selv, eller hvad man siger. Fedt. Fordi på kasernen der skal det ikke være nogen hemmelighed, at vi oftest tager på Pilen, som er den lokale bar. Så det er nok det, der lige har fanget mig her. Og ja, så det er gået hen og blevet lidt sjovt, fordi jeg var sådan, jeg har lyst til at digte lidt og rime lidt, men samtidig også lynskrivning, så sådan, jeg er ikke så hurtig igen til at freestyle rime. Nej, selvfølgelig ikke. Men skal jeg ikke bare prøve at læse det op? Jo, så det synes jeg, du skal. Jeg er meget spændt. Vi tager i byen og har tømmermænd dagen efter. Og mens jeg iagttager de sociale drenge i hjørnet af baren, der endnu engang har fundet en pige at snakke med, sidder jeg med min øl i røgehjørnet, hvor sladder fra gårsdagens samtaler ved baren vælter ud af munden på ham den gakkede med cigaretten i munden. Jeg for længst har ville væk fra samtalen, men jeg undres over, hvor jeg nu skal gå hen. Aften skulle fejres med en enkelt øl, måske 2, og på magisk vis ender vi endnu en gang i bussen på vej mod Rønne, med en flaske vin i skødet og jagten efter et dansegulv fyldt med mennesker, musik og mere likør. Jeg føler mig skør, men i godt humør, så jeg fester videre, og shotsene bliver delt rundt. En dårlig idé, gutter, for I får tømmermænd i morgen. Er alt det sprut i oven. En blanding af dagbog fra oplevelser og iagttagelser til lynskrivning, der volapykker sproget og gør det våget. Når man samtidig prøver at rime. Skabe en ny historie, der aldrig har fundet sted. Desuden glemte jeg at sætte en timer, så jeg tror, vi stopper her. Jeg elsker de der rim, der kommer ind midt i det. Det er lidt sjovt. Det er virkelig godt. Tak. Ja, jeg synes, det var sjovt lige at nørkle lidt med det. Ja, og jeg føler faktisk, det er en meget sådan anderledes skrivestil, end det du plejer på en eller anden måde. Ja, det er rigtigt. Den er sådan virkelig sådan finurlig på en eller anden måde. Sådan, der er lidt humor i, ikke? Jo, men det er også det. Ej, fedt. Og det er også det, jeg egentlig virkelig gerne vil snakke om næste gang. Ja. Digte. Ja. Fordi det er Skarde god til. Jeg er spændt. Ja, det kunne være så fedt at snakke lidt om det. Ja. Fordi det synes jeg er svært. Ja, jeg elsker faktisk digte. Ja. Men jeg ved ikke, jeg tror, jeg har det sådan med digte, at det er nemmere nogle gange end historier, fordi at man får ligesom, det er ligesom bare lidt sådan et øjebliksbillede. Ja. At man får sådan en følelse eller et eller andet. Sådan, man beskriver virkelig kort, men man kommer virkelig sådan ind til benet på en eller anden måde. Det har du ret i. Man kan få en meget kort tekst til at indeholde så mange finurlige ting ved de rigtige ord og de rigtige rim. Og der står så meget mellem linjerne. Altså det bliver jo nærmest en hel novelle, bare på færre ord. Ja, altså. Det er helt vildt. Men det kan vi jo snakke meget mere om næste gang, tænker jeg. Fedt, så fik vi sat hovederne i gang. Ja. Jeg kunne egentlig godt tænke mig lidt, hvis du er med på den, og snakke om det her med fra dansktimerne, og det er ikke fordi, det skal gå ind og blive fagligt, men de her alle de her analysemodeller, berettermodellen, kan du huske dem? Hjem ud, hjem. Ja, nej, jeg synes, det var så kedeligt. Ja, de der. Og jeg har bare lyst, fordi nu er vi jo frie for det, og bruger det ikke.
Jeg Nej. gør i hvert fald ikke Nej. så meget igen. Men jeg har bare lyst til at snakke om det her med, er det så vigtigt at kunne de her og bruge de her modeller, som man lærer i skolen, i forhold til at skrive? Fordi det giver mening, når vi analyserer, at skulle bruge de her på en eller anden måde. Men hvad så, når man skriver? Er det noget, du bruger? Det vil jeg faktisk godt fortælle lidt om. Ja, fordi det er faktisk sjovt, du nævner det. Fordi at, altså dengang vi havde dans, så tænkte jeg jo også, hvad skal jeg bruge det til? Altså jeg skriver jo bare, ikke? Ja. Og det plejede også lidt at være sådan min metode til at skrive. Det har vi også snakket om tidligere i de andre episoder. Men nu tror jeg, at hvis du vil skrive i hvert fald en større historie, så er det rigtig godt at have nogle modeller og nogle strukturer til at få historien til at hænge sammen. Ja. Og der bruger jeg faktisk blandt andet berettermodellen. Fordi at det gør, at en historie virker sammenhængende og complete på en eller anden måde. Så det tror jeg faktisk vil være meget svært at gøre uden. Altså selv hvis du måske ikke aktivt bruger den, så kan du sandsynligvis næsten altid sætte din historie ind i det forløb. Det er rigtigt. Og der er forskellige, der er også sådan nogle forskellige plot-modeller. Der er der faktisk en bog om, som jeg tror, jeg har snakket om i podcasten før, Det Gode Plot. Ja, vi har i hvert fald snakket om den. Ja. Så der er mange modeller, som jeg synes faktisk kunne være vigtige. Ja, fedt. Nu når vi snakker om det, så kommer jeg til at tænke på, at jeg faktisk også forholdsvis tit tager berettermodellen frem. Ja. Og er sådan, hvornår vil det passe at få det her dilemma ind i historien? Fordi sådan, vi er stadig lidt langt fra Point of No Return, for eksempel. Det. Og de her, så sådan, jeg synes, det er sjovt at bruge dem på, altså skrivefacongen, eller hvad man skal sige, når vi ligesom skriver. Fordi det der med at analysere tekster, ikke, det har altså aldrig lige været min ting. Nej, jeg synes også altid, det har været vildt kedeligt. Ja, men alliteration og alt muligt. Ja, nej. Men det her med, at man kan sgu godt bruge dem til noget. Altså, det er ikke bare lort og lokum, skulle jeg sige. Nej, men ja. Så det er faktisk ret spændende at høre, at man godt kan bruge dem. Ja, og jeg synes, det er så vigtigt nu faktisk. Men måske noget af det, der må du godt lige sive ind af det ene øre ud af det andet. Ja. Det skal du ikke sige, at jeg har sagt til din dansklærer. Hej, derude. Ikke følg mit råd, nej. Men men det synes jeg faktisk, at man kan bruge til noget. Så ja. Altså, for eksempel aktantmodellen. Kom jeg lige til at tænke på, det var det, den hed. Det er jo det her med, at man deler historiens karakterer op i nogle forskellige kategorier. Det her med, at vi har jo ligesom hovedpersonen, subjektet, som har et mål. Men for at personen kan nå det her mål, så har de en, der skal måske give noget. De har måske en modtager, altså hvem skal have det her, de ligesom jagter. En hjælper og en modstander. Og det er jo sådan nogle helt essentielle ting. Men når man ligesom skriver det op i de her punkter, så får man altså et ret flit overblik over det. Det gør man. Og altså, jeg synes, at det gør historien bedre på en eller anden måde, at man har ligesom styr på de der helt essentielle ting fra starten. Altså, hvem skal være skurken, og hvem skal være helten, hvis det er sådan noget, man er præcis, til. Eller hvad skal der ske der? Og sådan, man behøver måske ikke have det hele sådan skitset ud. Nej. Men altså, det er meget godt lige at have sådan lidt en outline. Og så kunne skrive ud fra det. Fordi det synes jeg, at da jeg begyndte, og det er jo så også præference, fordi man kan også bare skrive derudad. Men det har jeg i hvert fald oplevet fra tidligere, hvor jeg gjorde det meget, at så kom jeg til et punkt, hvor at jeg netop ikke havde nogen struktur, så jeg vidste overhovedet ikke, hvad der skulle ske nu. Og historien virkede måske også lidt usammenhængende, fordi jeg netop ikke fulgte nogen modeller for handlinger eller noget som helst. Så det synes jeg virkelig kan hjælpe. Og jeg har faktisk også, nu vi snakker om modeller, det der hedder plotmodellen, som Jan Kjær skriver om i sin bog Det Gode Plot. Og det er sådan noget med, at man har nogle plotpunkter, som man så selvfølgelig kan rykke rundt på. Det er jo det, der gør det godt for overblikket, hvis man nu vil have skiftet rundt på det. Men altså det er, hvor at du har en start og en slutning, og så skriver du en masse punkter op med alt det, der skal ske gennem historien, så du kan holde styr på det. Og sådan at det også giver mening måske i forhold til
til handlingen. Altså, måske er det ikke til sidst, at helten skal møde den mentoren. Det er jo nok i starten, ikke? Ja. Og sådan nogle ting. Så det synes jeg bare var meget godt måske det er meget fedt at have med. Ja. Jeg tror også bare fordi, sådan, jeg tror virkelig, jeg har sådan, i hvert fald i dansktimerne, kun har set de her modeller som værende berettiget til at skulle analysere, og ikke til at skrive. Nej. Men jeg tror virkelig, altså hvis man bruger nogle af de her, i hvert fald som en Et hjælpemiddel? Eller? Ja, som et hjælpemiddel. Så tror jeg også, man har lidt nemmere ved måske at skabe den her æstetik, hvis man kan sige det sådan, over sin tekst. Ja, det tror jeg også. Ja, fordi det giver noget afbalanceret. Det gør det. Det føles mere færdigt på en eller anden måde. Ja, det er rigtigt. Ja. Og man har ligesom nogle milepæle, man kan sige, ja. Godt, nu har jeg styr på hjælperen. Hvad så med giveren? Ja, altså, præcis. Også, det synes jeg faktisk også, at man lagde mærke til, da vi deltog i den der konkurrence engang i skolen. Ja, gud, ja. Hvor vi skulle lave nogle tekster om corona. Og de kom så i en bog, som blev til undervisningsmateriale. Ja, den blev udgivet for Red Barnet. Ja, og der var jo faktisk nogle elever, der sad og skulle analysere vores tekster. Og så var vores tekster jo også blevet stillet op, som man ville gøre normalt, når man ville analysere en tekst i dansktimerne, ikke? Ja. Hvorfor har forfatteren valgt at skrive sådan her? Eller hvilke litterære metoder, altså hvad kan man skrive? Skrive. Eller hvad kan man sige? Sådan, litterære modeller og metoder. Ja, altså. Sådan, altså hvilke litterære modeller eller metoder, man ligesom har brugt i teksten. Jo, det går begge veje. Ja, præcis. Ja, det er meget fedt. Ja. Jamen, jeg føler også, at sådan, i hele den her podcast indtil videre, så har vi også været meget sådan, vi skal bare skrive der ud af, og vi skal ikke redigere noget, eller noget som helst, vel? Så det er måske meget godt også lige at få lidt teknik ind i det. Det er også. rigtigt. Fordi det har vi jo egentlig ikke snakket sådan vildt meget om. Nej, det er rigtigt. Det kunne være, at vi skulle kigge mere på det også. Fordi der er jo en, undskyld mig, men en helvedes masse teknik også. Fordi hvis man ønsker at skrive en roman, eller en novelle, så er den altså også nødt til at have nogle rammer. Det er de jo trods alt nødt til. Ja, præcis. Og det er jo også lige så interessant at kigge på, at det ikke, fordi det er jo ikke kun lynskrivning alt sammen, og det er derfra, det hele kommer. Så det var faktisk en virkelig god pointe, du kom med der. Jo, tak. Jamen, jeg har jo også nogle anbefalinger med til nogle hjemmesider. Det er altid spændende. Ja, og den her vil jeg bare lige give noget varsel om. Den er ret morbid, men det tror jeg generelt måske, at det gennemgående tema for folk, der godt kan lide at skrive. Fordi at der er jo en del gange, i hvert fald for mange mennesker, hvor at hvis du skal have en længere historie i hvert fald, hvor nogle af karaktererne skal dø, så vil du gerne have, at det skal være sådan relativt realistisk. Ja. Det meste af tiden i hvert fald. Og hvis du ikke vil have fuldstændig destrueret din søgehistorik, eller komme på en interessant liste hos FBI. Ligesom også to umiddelbart lige har gjort. Ja, præcis. Da jeg prøvede at finde den her hjemmeside. Ja. Vi har virkelig sat vores lytter på en cliffhanger nu. Ja. Så har jeg nogle forskellige hjemmesider, som du kan bruge, hvor du får et indeks over, hvordan folk reagerer, hvis de bliver dødeligt såret på en eller anden måde, eller er ved at dø af forskellige ting. Ja. Og den første er faktisk også bare en god hjemmeside generelt med mega mange skrivetips, så please tjek den ud i det hele taget. Den hedder schoolofplot.com. Og her er der forskellige artikler, som du ligesom, der er også sådan arbejdsbøger og forskellige ting. Men her fokuserer jeg så på hele den her liste over for eksempel, hvordan det vil se ud, hvis man er i en svær kamp og bliver såret der, eller hvis man får hjernerystelse, eller nogle forskellige ting. Hvad er symptomerne der, og hvor hurtigt går det, og sådan nogle forskellige ting. Ikke? Så det er den første hjemmeside. Ja. Så har jeg også en hjemmeside, som også er rigtig god. Den hedder writershelpingwriters.net.
Og der er der også, det er jo som sagt forfattere, der hjælper forfattere. Ja. Og der har de også lavet en hel liste over de her forskellige slemme skader. Ja. Og hvordan man så vil reagere på det. Det er meget fedt, synes jeg. Også fordi sådan, det er i hvert fald en ting, jeg ikke har sådan tænkt over, måske fordi jeg ikke har skrevet så meget om det endnu, altså folk, der dør. Ja. Men når man når til sådan et punkt, hvor at der er en eller anden, der er blevet skudt, for eksempel, eller sådan noget, præcis. Så tror jeg, det er de færreste, der ved, hvordan det egentlig både føles og sådan kropsmæssigt fungerer. Ja, præcis. Fordi man har jo set det i film og sådan noget. Ja. Men når det skal ned på ord, så er det lige pludselig nogle andre ting og overvejelser, man skal have fat på. Og i film, der overdriver man som regel også for, ligesom, at det giver en effekt, ikke? Jo. Altså, der behøver det ikke være så sådan naturrealistisk på den måde. Nej. Nu hjælper det jo lidt, fordi min mor er læge, så jeg kan jo spørge hende lidt, men hun ved jo heller ikke, hvordan man vil reagere, hvis man bliver skudt eller sådan noget, måske ikke nødvendigvis. Ja. Så fordi hun er jo ikke lige i den afdeling. Men altså, når man skriver for eksempel fantasy eller sci-fi, så kan jeg i hvert fald godt sige, at man får ofte brug for den der, det der indeks. Så den har jeg i hvert fald tænkt mig at bruge meget. Jamen, den er da herfed. Ja. Også fordi sådan, det er ikke så lang tid siden igen, jeg fandt ud af, at hvis du bliver skudt, så kan der godt gå rigtig lang tid, før man dør. Ja. Hvor i film, der er det sådan, piu, og så er du død, ikke? Præcis. Men hvis det er det, man ligesom vil have med, så er det også vigtigt. Ja, eller folk, der bliver ved med at tale, lige indtil de dør. Ja. Det er også meget urealistisk, som regel, men jo totalt forvirret, ikke? Og i chok. Ja, og nu synes jeg faktisk i forlængelse med det, i stedet for en boganbefaling, at jeg har en anden form for anbefaling. Ja, spændende. Og det er Brønderslev Forfatterskole. Jeg gik der kun et år, men det var virkelig noget, der var nyttigt. Og det er en højskole, jeg tror det er en idrætshøjskole, de holder det en uge om året, hvert år i sommerferien. Hvor de holder sådan en skrivekursus, hvor der er en hel masse mennesker, der har ansøgt om det, og så kigger de alle ansøgningerne igennem og accepterer eller gør ikke. Og så er det en masse forfattere, som underviser, altså udgivet forfattere, også sådan ret store forfattere, nogle af dem, som underviser på forskellige hold, og der er alle mulige. Der er et fantasyhold, der er et poetry slam hold, der er digthold, essayhold, alt muligt. Hold da op, der er mange forskellige. Ja, og det skifter lidt hvert år, hvad det er for nogle hold, der er. Ja. Men i hvert fald så er det nogle vildt skønne mennesker, du møder, som er mega talentfulde og mega seje. Og selvfølgelig lærerne, de giver jo mega god feedback, fordi de også netop er professionelle forfattere. Fedt. Det er også lidt hårdt. Man skal lige sådan... man skal være klar på, at det ikke altid bare er ros og ros og ros. Altså, det er ret meget sådan konstruktiv feedback, ikke? Men ind til benet, ikke? Ja, ind til benet, så... Der er nogle lidt hårde sandheder nogle gange, ikke? Man hører, men det gør virkelig noget for ens skrivning, fordi nogle gange skal man bare have det sådan lige på. Men det er jo også et eller andet sted, det man har brug for, når man tager på sådan en skole. Præcis. Det er, at der er nogen, der siger, det her, det fungerer ikke. Ja. Det gør det her til gengæld. Det. Altså de her ting. Ja, og det er også meget ligesom at være måske i skole, men sjovere, ikke? Ja. Altså fordi du får undervisning i løbet af dagen, hvor læreren tager en tavle, og I laver nogle skriveøvelser, I laver rigtig meget lynskrivning og forskellige ting, og giver også en runde af feedback og sådan noget, ikke? Mellem hinanden. Og laver alle mulige former for skriveøvelser, meditation og alle mulige ting. Og så, men det du egentlig laver sådan i løbet af hele forløbet, det er, at du skriver en sammenhængende tekst, som skal være færdig. Og så bliver det så udgivet til en antologi, i slutningen af ugen. Så man har meget stress på, men man mærker, hvordan det er at arbejde for en deadline, og få rigtig meget feedback, også personlig feedback fra, altså sådan en til en, med forfatterne. Men det er rigtig fedt også, og så kan du få lov til, du kan give den til dit lokale bibliotek. Det gjorde jeg med min bog her. Den er, please ikke læse den. Er den på biblioteket? Ja, den er på biblioteket. Det har du ikke fortalt mig? Nej, jeg tror ikke, jeg har fortalt det til nogen udover min familie. Nej, det er vildt. Men ja, det er den. Og så har jeg også givet nogle til forskellige familiemedlemmer og sådan noget. Så
Det er virkelig fedt, og det er vil nogle jeg lede virkelig efter. seje mennesker. Og jeg overvejer, om man kan kun gå der, indtil man er 20, tror jeg. Så jeg har lige et år endnu, måske. kan lige nå det. Ja. Nej, Jeg ved ikke, hvor om fedt. det er til og med 20, så måske kan jeg godt nå det 2 år nu. Men jeg Ja. har virkelig overvejet, om jeg skal tilbage til det. Det skal du da gøre. Ja, man har rigtig meget sjov og sover meget lidt. Fedt. Ja. Det er da også en hver forfatters drøm, lige at få udgivet Ja, noget der. Virkelig. Fedt. Ja. Ja. Jeg har beklageligvis ikke så meget at sige, når det kommer til anbefalingen den her gang. Det Nej. beklager jeg. Vi er lidt i et rush. Vi Ja. skal til jazzkoncert om en halv time. Ja, og ingen er så god til tids... Nej, rigtigt. Og jeg fornemmelse. kom Jeg har kvarter ingen for sent i dag. Og, Jamen, jeg rykkede vores aftale til en time senere i dag, så... men måske er det min anbefaling. Tag ud og opleve en koncert og blive inspireret af de mennesker. Det vil Ja. jeg i hvert fald gøre. Ja, Så hør noget musik, og hvis Det er du da kan mega gøre god det idé. live, så gør det. Om det er heavy rock eller jazz, det er klassisk musik, det er helt op til dig. Men gør det. Prøv at se, hvad det er for nogle forskellige mennesker, der er, både i baren og nede på sæderne, skulle jeg til at sige. Så vi vil sige tusind tak. ja, det har været hyggeligt. Det har det, som altid. Ja, selvfølgelig. Og fede anbefalinger og fede ting, vi snakkede om i dag, Ja, det synes jeg også. Det var meget fedt at komme ind på noget lidt anderledes. Ja, og det... jeg tror, jeg vil tage nogle noter i dag så til vores jazzkoncert, Ja. fordi det havde jeg da faktisk slet ikke tænkt over. Det vil jeg også. Så- Ej, lad os gøre det. Ja. Så kan vi jo snakke om den næste gang, Ej, hvad det ja. er, vi hver især har jagtet. God idé. Det gør vi. Ja, det gør vi. Så må man jo høre med næste gang. Ja, Ja, vi ses. vi ses. Og lige en sidste ting. Hvis I ikke er medlem af vores Discord-server Ja, endnu, husk nu at join den. så er der stadig tid til at melde jer til. Det bliver rigtig hyggeligt. Ja. Og der tænker jeg jo også, at man kan have lidt et system med, at der er nogen, at vi hjælper hinanden lidt og giver hinanden tips og sådan nogle ting. Vi skal feedback, klart ikke? have lavet et rigtig fedt forum derinde. Ja, virkelig. Ja. Jamen, så synes jeg, vi skal smutte nu til Ja, lad os hellere gøre det. koncert. Yes. Vi ses. Vi ses.